Hey, hey. Så er der stream. Det er nemlig rigtigt, champion. Der er nemlig stream. Igen, og det er blevet tid til mere Twilight Princess, som snart er overstået. Så, ja. Ja, 10 sekunder før tid, Princess. Det er lidt nogle gange, så gider jeg ikke lige at sidde på sekundet og trykke. Det synes jeg er sådan lidt... Ja, skal man sige... Lidt for... Management-agtigt. Fordi så... Hvis man kommer 2 sekunder for sent, så... Oh my god, jeg har 2 sekunder for sent. Nå. Nu, sidste gang, der fik vi lige klaret det første, den første del af det her sted, hvor man skal løbe fra hånden, som er det rimelig, ja, hvad skal jeg sige, det er sådan rimelig, paranoid, det hedder det. Oh well. Hvad fanden? Okay. Prøv det igen. Wow, sådan der. Sådan der. Rokongen. Ugens Rokongen, det er Ræsplads, det er rigtigt. Velkommen til Ræsplads. Har du fået hørt hele endcast? Hvilket mener om, jeg skal lige opdatere et link til det, jeg skal. Det kan jeg lige gøre. M-Club. Og så skal vi herind. Og... Commands. Podcast. Skal vi se timers. Ja. Jeg er i hopla. Det er fordi jeg har fået min lur her til eftermiddag. Jeg er ikke helt vågnet fra den endnu, men det skal nok komme. Det er jo her lyder sådan lidt rusten. Okay, Resolas, det er rimelig sygt. Det er første gang, du har over 140. Crazy. Nå. Okay. Jeg skal bare få lov at nakke jer helt normalt, eller hvad? Nej, det kan jeg ikke. Selvfølgelig kan jeg ikke det. Der gemmer sig en inde i mørket. Velkommen til Jonesy. Ja, jeg har faktisk spist bare sådan, du ved, et minimåltid, en toast og en banan, ud over min frokost, som var rimelig stor. Så spiser jeg så aftensmad efter streamen. Og jeg har også fået noget at spille lidt andet Crossing, så det skal godt. Nå ja, jeg skal sgu da dræbe dem alle sammen. What? Døde jeg lige? Seriøst? Andet dødsfald måske. Nå, men skal vi løfte sløret for, hvad jeg drikker i dag? Det er sådan set en Red Bull.
Sugar Free, som jeg skulle prøve. De havde ikke Red Bull Zero, der hvor jeg købte den, så nu må vi se. Det lugter lidt specielt. Og så kom eftersmagen. Holy crap. Jamen, hvor kraftig er... Marias computer champion. Og hej til Manny. Hvis det er udtalt rigtigt. Og god opvaske... Hvad siger man til det? Opvaske chance. Det er ingen chance, hvis I begge to gør det. Men... Jeg skal altså lige have noget hjerteværk her. Jeg er så ikke vant til at tage så meget skade. Her champion, det lyder ikke... Det lyder sgu ikke helt godt, vil jeg sige. Så lyder din lidt bedre. Altså, din har da bedre grafikkort end min, bærbare. Ja, okay, jeg ved ikke, om den har bedre grafikkort. Den har et nyere grafikkort. Ja, det er så. Giv mig hjerter. Tak. Nej, okay. Med et 820-kort, så ved jeg selvfølgelig ikke, hvor god den er til gaming, men altså, nu skal jeg ikke sidde her og kritisere folks bærbare. Min har et 650, tror jeg. Ikke, det er meget bedre. Uha, 4 år gammel er, ja, så begynder den jo at være for gammel i computerverdenen. Hvor er den kiste der? Her, hvor er. Ja. Og hvad er der i? Okay. Okay, jeg får det nærmest dårligt af, hvordan den her smager i eftersmagen. Holy crap. Jeg ved sgu ikke, det er sgu nok ikke lige en succes med den Red Bull Sugar Free, vil jeg sige. Så vil jeg sgu meget hellere bare have Pepsi Max. Ja, nu har jeg åbnet den, ikke? Altså, jeg har ikke bare åbnet den, og så lad den gå til spildet. Det er det tætteste, jeg har på en Red Bull i dag. Sagde han, som om han var afhængig. Hvad har det herovre, nøglen er? Jeg tænker. Det er sådan, den smager okay, når man drikker den. Ikke fantastisk, men den smager okay. Og så kommer eftersmagen bare og er sådan helt... Det gør Pepsi Max altså ikke. Det vil jeg sige. Så her får I en stream slash... Det var svinger. Stream slash sukkerfri drik review. Nej, Ræsflæs, det har jeg desværre ikke. Jeg har kun Smash Amiibos. Ej, også, jeg har også en Platoon Amiibo. Der kommer Darlik jo. Men det er lidt kikset, hvis han skal omtale sig selv som myten.
når nu at det er noget vi alle sammen vil kalde ham alligevel, men jeg skal selvfølgelig ikke være alt for ond her. Men det er jo myten, der er kommet i chatten. Jeg har jo ikke hørt Jonesy omtale sig selv som legenden. Så nu kommer det sørme, det sandt. Ding dong. Hvad er nu det? Som Goku-trækket. Bestem dig nu, mand. Der. Jeg kan lave shield bash, bro. Fuck. Jeg tror ikke, at du kan huske det, fordi det er så længe siden. Og det er ikke fordi, man er, altså den her dungeon, den er ret fed, men det er ikke sådan, hvor man husker de der små minibosser sådan sindssygt meget. Så det går nok, hvis du ikke lige kan huske det. Du har jo ikke spillet det siden, hvad, Wii eller sådan noget. Så. Nu er det Mr. X tid. Eller Mr. Jeg ved hvad, vi skal holde jer væk nu. Jeg har slet ikke tid til jer. Jeg har en hånd, der følger efter mig. Åh nej. Aha! Og det vidste jeg faktisk ikke, at jeg kan gribe noget af hånden. Aha. Retrospektivt, altså. Ej, hvad for nogle tanker er det, man, du har?
Men det kan det godt være. Altså, det er jeg faktisk ikke... Ja. Det er et spørgsmål, vi lader være åbent, tror jeg. Fuck. Ja, tak. Fuck. Fan, vi gør det. Ui. Ja. Fuck. Okay, jeg prøver det igen. Aha, okay. Så ser vi lige ad, om ikke? Jo, jo, jo. Aha! Vi gjorde det! Jeg er altså ikke fan af. Jeg er bare nødt til at sige. Jeg tror bare, jeg skal den have den drukket hurtigt, og så skal jeg bare ja, fint. Kan jeg så ikke gøre skid? Nej, okay. Hvad fanden tror du, du skal? Hallo? Tak. Farvel. Lortehånd. Hvor var den værre på Wien, eller hvad? Retroassen. Det lyder sgu også nice, Jonesy, med Sunlolly. Det kommer bare til at være noget, vi snakker om resten af sommeren. Eller, nu er det ikke sommer endnu, men fra nu af og resten af sommeren også. Oh. Så tror jeg, at vi er færdige med... Sunlolly med Ribena smag. Det lyder faktisk... ikke helt godt, lad os sige. Hvis det er den Ribena, jeg tænker på. Hvad fanden? The light filled the master sword. What? Amazing. The power of the souls have been transferred to your sword. Selvfølgelig er jeg the chosen one. Chosen one! Ja, det var det faktisk, Jonesy. Men jeg tænker også, at i år, der bliver det rumpirater, den står på. Ja,
for mig skal det helst være astronaut, den the original. Fuck. Hvad? Hvad? Hvad vil du? Hvad vil du? Så nu skal vi i gang med Dungeon for Reals. Altså jeg har også øvet mig en del, vil jeg sige, Retrolasse. Jeg har spillet Twilight Princess igennem en del gange, også i de senere, hvor der er HD-udgaven kom. Så ja, jeg har det øvelse. Jeg har også lavet et såkaldt speedrun, som ikke var et rigtigt speedrun, tilbage i 2007 eller sådan noget. Altså var det 6, jeg ikke huske det. Nej, det var 6, det der det kom. Nå, jeg kan ikke huske det. I hvert fald. Meget lang tid siden. Hold nu kæft, champion. Jeg ved godt, du skal se at snakke om det fucking Wind Waker speedrun. Det eneste, du har set. Du har ikke set de andre. Jeg vil ikke kalde det speedruns, fordi det kaldte vi det dengang, fordi vi havde ikke rigtig noget bedre ord for det, men det var jo basic bare at komme igennem spillet under et helt live arrangement. Det var så et battle arrangement dengang. Det startede tilbage til live. Nej, ikke live, til battle. Altså jeg var faktisk inspireret af et event til det første N-Club Live 1, altså N-Club Live 1. Der var der et såkaldt en speedrun konkurrence, hvor man skulle prøve at komme så hurtigt igennem, altså komme så langt igennem Ocarina of Time som muligt, altså så hurtigt som muligt. På, jeg tror vi havde en time eller sådan noget, kom så langt du kan på en time, og det var så, det også var det, jeg kan ikke huske det, men vi havde i hvert fald en konkurrence. Jeg var jo ikke det der crew der dengang. Det var helt tilbage, da der både var N-Club og N-Games. Og det blev jeg inspireret til at sige, okay, men så vil jeg egentlig gerne se, hvor om jeg kan nå igennem et helt, altså helt Ocarina of Time på sådan en hel weekend, hvor vi holder sådan et arrangement. Og det kunne jeg. Jeg tror ikke, jeg klarede det på 12 timer Ocarina of Time. Jeg havde så et lille uheld med, at der var nogen, der kom til at trække stikket ud af det fjernsyn, og jeg havde sådan en stikboks, og den stik også blev trukket ud, sådan så jeg skulle, og jeg havde glemt at gemme, så det vil sige, at jeg havde 2 timer, jeg mistede, men når man talte det med, så brugte jeg cirka 12 timer på at komme igennem og mere time. Det synes jeg selv var ret fedt dengang, og nu er det bare, ja. Faktisk så var det Nemis lillebror, og det var et uheld. Det var ham, og han var ikke så gammel dengang. Ham og en anden fra Endgames crews lillebror rendte rundt og flagede tage fat, og det gjorde de så også inde i det rum, hvor jeg sad og spillede Ocarina of Time. Og det endte så galt med, at de kom til at rive stikket, og så blev jeg kraftedeme galt. Så ja. Men det hele endte godt. Og så gentog vi så succesen med Twilight Princess, da det var udkommet. Og det gennemførte sig så på 14 timer, tror jeg. Det kunne jeg godt have gennemført hurtigere, hvis det var, at jeg fandt ud af, at jeg kunne skippe cutscenes. Men det havde jeg simpelthen ikke gjort. Det var kun lige det sidste, jeg begyndte at skippe cutscenes. Så ja. Det var noget værre noget. Men så kom den skæbnesvangre battle, Endgames Battle 5, hvor jeg skulle, hvor jeg havde lovet at speedrun Wind Waker, men jeg havde simpelthen ikke rigtig haft tid til at forberede mig. Så ja, jeg havde nok haft tid, men jeg havde ikke forberedt mig godt nok. Og det betød så, at jeg havde fuldstændig glemt at Tinkle, det røvhul, han krævede 600 rupees eller sådan noget per
per map, Triforce map, han skulle decipher. Det er helt sindssygt. Og, lige der havde jeg allerede brugt, hvad, tror 10 timer eller noget. Jeg havde også lavet en masse fejl og sådan noget på vejen, så vidt jeg husker. Som jeg jo gør, når jeg er under pres. Det gjorde jeg også dengang. Og så er det jo sådan set bare endt med, at så endte det så bare med, at jeg gav op. Og så har jeg også skulle høre for det siden. Altså. Så Tinkle, ham har jeg hadet lige siden. Simpelthen. Fanden. Det var simpelthen det første battle, det var første gang jeg mødte champion faktisk. Men hvorfor fik jeg ikke nogen nøgle egentlig? Der er et eller andet, jeg har overset. Nej, det har jeg ikke. Og jeg kommer nok heller ikke til at bruge det, før jeg får et grafikkort, der kan køre ray tracing. Så jeg vil sige, det er ikke noget, jeg er super hyped over, men fedt for dem, der kan, vil jeg sige. Okay, hvor er den nøgle, skal jeg helt deroppe eller hvad? Det er fordi, jeg skal nakke alting. Overset et eller andet. Jeg har overset noget inde i vandfaldet. Så kommer der nemlig en kiste herover, jeg er ret sikker på, når jeg har klaret alting. Tror jeg næsten var, jeg mangler. Nå, så går den herover. Var det det? Ja. Hold nu kæft, så kommer St. Yoshi sgu ind i chatten og blærer sig. Men det er fandme da... Kæft, det er godt klaret, Yoshi, mand. Godt med en løbetur, og så... postevand og tre guldrødder. Det er... Det må jeg sige. Det her... Det er ikke godt. Jeg får det fysisk dårligt af det nærmest. Nej, det gør jeg ikke, men jeg føler ikke... Jeg føler, at jeg får det... Jeg føler, det er sådan lidt... varmelt. Yoshi, han er rimelig hardcore på det der løberi for tiden. Jeg gider ikke være en ulv. For helvede. Se ja.
Ja, altså jeg går ikke, jeg dropper jo ikke sukker fra alting, Yoshi. Jeg spiser stadigvæk, altså jeg drikker stadig juice, og jeg spiser ketchup, og altså. Men ja, selvfølgelig kommer det, der kommer til at være noget withdrawal, men det har jeg jo været igennem før, kan du huske, med dengang vi gik på kesokur, ikke? Så det skal nok gå. Men jeg kunne allerede mærke i går aftes, jeg var sådan lidt, oh fuck. Der mangler et eller andet i min krop. Jamen, det er ikke så meget det. Det er den her. Det sidder den her. Jeg drak en Pepsi Lime, Pepsi Max Lime tidligere, den havde det fint med. Men den her, den er sådan, jeg får nærmest, jeg vil ikke sige for hovedpine, men det er sådan lidt, hvad? Så på den måde, så ja, det er bare mig, der overdriver, og mig, der er sådan lidt pivet, faktisk. Nothing to see here. Bare zoned og whiner. Skulle jeg ikke? Nå, det var måske forkert, så. Jamen, det er simpelthen fordi, jeg havde alle mulige, hørt alle mulige grimme ting om sukkerfri, hvad hedder det? Ja, om sukkerfri produkter, og man fik alt muligt af det, og i og å. Men, hvad hedder det? Så læste jeg en artikel på DR i sidste uge eller sådan noget, hvor der stod, jamen nu er der altså en masse undersøgelser, der viser, at der er en masse af de der fordomme omkring sukkerfri produkter, der ikke rigtig holder ifølge de undersøgelser, der er blevet lavet, så der er ikke nogen grund til at være så paranoid, man skal sige. Fuck, jeg skulle nok egentlig have været fuck herinde. Eller hvad? Ja, det tror jeg sgu. Lort! Det var ret Jonesy, men nu er jeg næsten halvvejs igennem. Så men ja, nu må vi se, om jeg kan holde til sukkerfri. Ej, det gør det ikke, Yoshi. Jeg har Pepsi Max og alt muligt over i hvad hedder det? I køleskabet, så. Hvis man så mit billede tidligere, så man, jeg havde købt godt ind. Jeg har også købt en Coca-Cola Zero Lemon. Og jeg tror ikke, den slår Pepsi Max Lime, men jeg skulle prøve. Jeg har også lige ved at købe en Monster, men jeg har faktisk ikke rigtig lyst til at drikke Monster. Så en Monster Zero. Men hvordan fanden kommer jeg op til den der? Okay. Er der en fe herovre? Skal vi se, er klar, ja. Nej, der er et fucking hjerte. Nej. Nej. For helvede. Ja, præcis, Jonesy. Det var også sådan, jeg forstod det, du skrev.
Ja, jeg skal have fundet de der Red Bull Zero og have smagt dem. Jeg mener, jeg har smagt dem før, efter de lavede de der smagsskifter. De virker til at være lidt bedre end det her i hvert fald. Og hvis der så ikke er nogen, det er Red Bull Sugar Free, ligesom Light og ligesom Cola Light og Cola Zero, så er der også Red Bull Light og Red Bull Zero. Zero, det er de grå, og Sugar Free, det er de lyseblå. Meget kompliceret. Ja, men jeg tror sgu, at Jones, jeg tror sgu, her i 8-tiden, der går jeg over og henter noget andet, og så må den her få lov til at, den dumper altså eksamen, det gør den. Det gør den altså. Det er da fælt. Når Pepsi kan få Maxen til at smage sådan, okay. Så, ja. Så det er pinligt det her, altså. Tag sammen, Red Bull. Tag sammen. Åh, fuck. Hvor er det også åndssvagt, jeg tager den risiko, mand. Nå, okay. Det var en af de svære rum. Nu skal vi videre. Åh, nej. Ikke Bab Seeds. Hoko Baba Seeds-sangen. Just a Hoko Baba Seeds. Nå, vent. Lidt behøver jeg slet ikke. Jeg har jo lys i mit svær. Men prøv at vente. Jeg har sgu ikke nogen boss key, har jeg? Nej. Hvor er den? Nå ja. Det ved jeg da godt, hvor den er. Ej. Ej, noget pjat. Jeg synes faktisk, jeg kan huske, at den her dungeon var længere, men... Åh, oh, fuck. Den er ude i vandfaldet herude. Backtracking. Og nu ved jeg også, hvordan jeg kommer op ind i det rum der, så det er jo bare fedt. Ja, præcis. Spider Link. Don't whatever, Spider Link thinks. Så kan vi komme op til sandt. Det sørme, det sandt. Og stor nøgle. I en stor guldskatkist. Ja, tak, Jonesy. Tak. Og vent, har jeg unlocket en genvej? Fedt. Hvor langt går den op? Den går sgu videre op. Hvad er satan? Går den så hele vejen op? Nå, så var jeg ved at gøre det igen. Nej, jeg har unlocket en shortcut. Ikke, Yoshi.
Guy, bro. Jeg så slet ikke aben med her endnu, faktisk. Ja, sandt sidste minutter. Før sandheden kommer frem. Tid til creepy med creepy. Jeg har lys i mit sværd, du. Still your tongue for a moment, whelp, and I will tell you both of magic and the oppression of ages. Yes. Holy shit, Jonesy, ja, det må man nok sige. Retro, han er virkelig blevet en flinkere fyr. Åh, hvorfor skal han være så creepy, altså? Retro, jeg synes, du er også kendt som en af de mest loyale endcast-lyttere overhovedet. Til et kæmpe flyvende ansigt. It was I all along, Ganondorf. Så var der sgu godt nok gaveabonnement. Lækkert, mand. Tak for det, Jonesy. Tak for det. På vegne af Retrodes også. Der var Scotty jo. Velkommen til. Har ikke bare hørt alle episoder, mange episoder har du hørt flere gange. Holy shit, Retro, det er så nice. Usurper King. Sandt. En bromance in the making i chatten nu. Det er flok sandt. Ja.
Ej, jeg vil gerne lave det træk der. Jeg fik lov. Sådan der. Dem har jeg på. Fint. Ja. Kan ikke gøre mig noget sandt, altså. Jeg har Iron Boots. Nå, Jones, jeg kan jo slet ikke huske. Sandt, som der er sådan en greatest hits. Boss. Ja, han bruger de samme environments i hvert fald. Jeg skal lige... Åh, det var så min kæbe, der lige sagde knæk der. Fedt. Hvad var det nu? Det er Claws, jeg ved. Nej, altså, det er mere, hvad kan man sige, sandt. Sandt, der er blevet, hvad kan man sige, infused med Ganondorfs magi. Ja, præcis, Jones, det er sådan et boss-medley. Hvad sker der så nu? Ah, okay. Så skal vi finde den rigtige, tror jeg. Hvad fanden? Hvad fanden, din snyder? Kom her! Nå, nu bliver han sur. Ja, det er rigtigt, Tempel, men det er sandt, vi kæmper mod. Det er ikke Ganondorf. Ja, en røvfuld. Den sande sandt. Så vidt jeg husker, hvad det er. Det kan være, at vi får et bevis på det nu lidt. Åh, oh, nej. Fucking ismekaniks! Ah. Det er så fedt, fordi han bare slået over tæerne. Hobbit Ganon. True. Vil du have mere, eller hvad? Så, ja, få det. Så nu.
Altså, jeg har jo altid en forkærlighed for Wind Waker Ganondorf, der er sådan lidt mere personlig, men Ocarina of Time Ganondorf er jo stadigvæk, selvom han er så stereotypisk ond, så er han stadigvæk en, altså han er lidt mere involveret, synes jeg. Han gør nogle, gør lidt flere ting selv. Hvad var det, jeg skal her? Ah, det er bare rent. Fint. Ja, der er sådan lidt drunken boxing over ham, faktisk. Musikken bliver bare mere og mere intens. Ja. Eller nu midten. Nå ja. Du fik ikke din form tilbage. You traitors. Og så går midten af ellers til værks. Pop. Okay. Midten af er blevet super Saiyajin. Shit. That can't be right. Oh. Okay, Scotty, okay. Yeah, let's go. Det var simpelthen inden der var gået en time. Så nu kan jeg lægge en masse arbejde i at komme ind i Hyrule Castle. Thank you.
Nej, det er jeg sgu ikke sikker på, champion. Det er alligevel rimelig stor dungeon, om man vil. It's warp. Synd det så. Hey! Sådan der. Two letters, in fact. Challenge for you. Ah, det er den. Den er åbnet. He's a rapid rider in his fishing pole. Nice. Der er ikke nogen grund til at lade være med at skræmme folk. Lad os bare komme videre ind til slottet. Så. Nu skal midten af vise, hvordan man gør. Okay. Så bliver hun fuld guardian, eller hvad? Transformation. Det er jeg med en creepy ting, eller hvad det er. Okay, then. Du gjorde det, Midna. Du gjorde det. Og så er der Link to the Past slot tema. Dun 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 dun. Jeg må sige, at Midna gør sgu også sit, for når jeg kommer igennem Twilight Princess. Det er ikke kun Link, der gør det hele, for jeres skyld. Det er også et fedt slot, det her.
Der er en nøgle, jeg skal bruge. Færdig. Nu er vi altså i spillets sidste del. Dungeon, om man vil. Hvad kommer der nu? Flere på koblings. En gang. Den tager vi os af. Nå, okay, det var ikke nok. Jeg finder bare på lov til at lave sådan en mass combat der. Og så en gul cirkel, I guess. Ja. I am going to play. Snart færdig, altså. I er gået fuld kreativitet. Enough. Ja, små giver. He spoke. Yeah.
Det var da ikke første gang, det skete. Sig ikke, at UQ er derinde. Kan du ikke bare tage et billede af arket, uden at Dimse er med på billedet? Ja, det kunne man også sige til mig til. Så. Jeg må komme ind i den port, inden jeg smadrer min egen. Så dø dog. How hard can it be, altså? Helmspiller, ja. For en OP, mand. Time to smash Hulk. All right, four. Smash. Uh-oh. Okay. Altså, det var bare en væg. Kom nu op, ikke? Oh shit. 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 Ja, hej hej. Okay. Værsgo. Nej, så skal vi se en gang. Det er noget med, at... Ja. Står der. Okay, så dang, dang, dang. Ja, men det er ikke så tit, man husker sidste dungeon lige så nemt. Det er... Jeg kan sige, at jeg sad fast på den der, jeg tror det var der anmeldte spillet. Der kunne jeg virkelig ikke huske, hvordan fanden jeg gjorde det der. Men det kunne jeg altså godt den her gang. Tak Jonesy, du må lave klip, når myten han ikke er til stede, og jeg ved ikke, hvor han er blevet af, men han er i hvert fald ikke længere. Hvad er det her?
Det er sgu et stamp. Sad Zelda stamp. Åh. Stakkel Zelda. Hun er ked af det. Okay, der viser min indre københavner sig. Ja. Så bliver det lyst. Skal jeg op og hænge i lysekroner? Jo, men det er jo ikke, det er jo ikke du er Wind Waker det her. Skal jeg tænke på. De gik efter en helt anden stil i i Twilight. Der er selvfølgelig nogle ting, der er inspireret af det, men generelt set gik de efter en helt anden stil. Jeg elsker det her, den her blanding af Link to the Past, hvad hedder det? Link to the Past Castle tema og så Ganons tema. Så er der Dark Knot, som jeg jo havde glemt de hed, til abens store forarvelse. Alle sine skills in combat. Scoop. Ah, fuck. Skal ikke tænde den bagefter, Link? Fanden, det er jo farligt, det der. Ej, nu må vi se. Det kommer an på, hvor godt jeg husker puzzlesne retroladet. Jeg troede faktisk, jeg skulle bruge to streams på det, men det går ret godt lige nu, vil jeg sige. Men igen, vi er kun lige i starten, så meget kan noget ske nu. Meget kan noget ske nu. Ja. Åh, ja. Det er da rigtigt. Jeg skal se, er der en ting, hvis jeg... Nej.
Det er noget med... Hvordan er det så, jeg får den der op? Det er noget med... Noget med at tage dem... Jeg puster dem begge to ud, eller hvad? Så må det være at puste den der ud. Ja! Fuck! Nå. Fint nok. Ja, det skulle. Jeg skal finde ud af, hvad fanden jeg så skal streame. Det bliver interessant. Jeg behøver slet ikke de to der, jeg kan bare sige. Og så... Tada! Jeg tror ikke nødvendigvis, det bliver noget, der er aktuelt. Jeg har kommet rigtig mange gode forslag fra folk indtil videre, men der har ikke rigtig været det spil, hvor jeg tænkte, holy shit, det er det, vi gør. En fordrukken abe, det havde jeg sgu aldrig troet, jeg skulle se. Okay, Link, det er ikke sådan, du tænder fakler. Det er noget med, der de er tændt i... Den er tændt sådan rimelig lang tid. Det er den her over, så ikke. Ja, den der, og så den der. Okay. Nej. Sådan, så må det være sådan der. Okay. Det var det, jeg gjorde før, jo. Sådan. There we go. Så. Nu. Så det er vist nok en genvej, så vidt jeg husker. Ja, yeah, det var det. Jeg har allerede nakket en skønne. Wow.
Kør så. Du vil jo gerne. Kom nu. Tak. Tak. Så skulle der meget gerne være en nøgle her. Ja. Det. Jeg skal være her. Vi har slet ikke været nede den anden ende. Aha, jeg skal også have den der. Det er en roski. For fanden. En stor nøgle. Så kommer kavaleriet. Fedt. De gjorde absolut intet. Jeg vil også sige, at jeg gør mig klar til at tage dem selv, de der fjender, jeg havde glemt, de kom. Okay, vi skal lige over den anden side af tårnet her, bare lige for at sikre os, at vi har alting med. Så det vil sige, ja, det er faktisk nemmere bare at hoppe ud over og gå ned under. Kan jeg ikke, eller? Nej, okay, fint. Aff. Hvad mener du med mas B, mas B, mas B, skal jeg? Jeg finder det så simpelt, præcis, Ritualist. Ja, problemet med det er simpelthen, at der var et eller andet i James' setup, der gjorde, at cirka hvert anden til femte sekund, der opstod der sådan en lille stuttering, hvor billedet ligesom, jeg gjorde sådan en mærke til, at det var ret forstyrrende for øjet, faktisk. Så det var ikke sådan helt fantastisk. Men det er simpelthen den sidste ting, vi mangler, fordi når det er på plads, så burde... Altså når vi finder ud af, hvorfor det sker. Fordi jeg tror ikke, det er forbindelse, fordi det er den rimeligste... Altså det er sådan rimelig... Rimelig... ja... Det er sådan rimelig stabil, og skal sige, at den ting sker. Så jeg tror ikke, det er for hans forbindelse, der gør det. Og bitrate er også god, så... Jeg tror simpelthen bare, at... ja, præcis, Patrick. Så... Og velkommen til Jørg. Mr. Lurker. Of Lurks Will. Nej. Den her, jeg ikke kan huske, hvor en fan jeg er. Aha. De
Det er slet ikke creepy, det her. Lad os prøve at bumpe den engang. Skidt, der er ikke noget. Aha! Det var sådan, man gjorde. Scotty, jeg ved godt, at du har drukket en masse bajer og så videre, men altså, der er ingen grund til at blive super aggressiv over, at jeg ikke lige forstår puzzlen med det samme. Just saying. Tone it down, please. Ellers så kommer jeg så til at sige ordet gyro forkert resten af streamen. Gør det her i noget? Nej, det gør det måske ikke. Magnuson, ja, han er rimelig hardcore. Og der. Af med den hjelm. Sådan der. Sådan der. Okay, han har så ikke fået det. Det sidste af. Og så smider han fucking mace i hovedet på mig. Hun har taget sig over så vand. Vinder eller vander? Eller begge dele. Vinder vinylpladen. Side B, side A. Ej, det er også okay, skøj. Jeg vil bare lige sige, at... ingen grund til at blive grov. Jeg forstod jo mekanikken. Jeg skal bare lige huske på, hvordan fan det var, jeg gjorde, fordi... Ja, det er spændende, og... Det var sgu... Det er jo den, havde jeg glemt, den der med, at man skal skyde en pil på snoren. Men det giver jo okay mening, Kas, må man sige. Det er bare ikke en mekanik, jeg har brugt så meget i spillet til videre. Så. Der er ingen grund til at være forsigtig her. Jeg kan så godt bare... Gør sådan der. Ja, Jonesy har en pointe. Det er sjovere, når jeg er frustreret og ikke ved, hvad fanden jeg skal... Wow, jeg har lige fundet 200 rules. Jeg har ikke en skid plads til dem. No. Oh well. Jeg burde bruge de 1000 rubies, men altså, jeg behøver heller ikke bruge de 1000 rubies. Så nu skal vi bare videre op. Jeg har en nøgle, og jeg har en stor nøgle. Stor nøgle! Hvor er Yoshi, når man kvoter ting fra Tyrettehuset?
Sådan der. Oh, det er rigtigt. It's wolf time. Så er det alle de døde soldater, der hjælper. Det lyder med mig creepy. Og det her, det er ikke bare spirits. De her guys, de er decideret døde. Konge Lars var psycho, men han var ikke så OP som Dragoon. Men ja, det var faktisk ret hyggeligt at spille Animal Crossing. Ej, fuck. Mario Kart 8. Holy shit, jeg har spillet for Animal Crossing. Jeg laver næsten ikke andet. Altså, det er det spil, jeg spiller mest for tiden. Altså, jeg kan godt være, jeg ikke spiller så længe i gang, men konsekvent er jeg på hver eneste dag. Jeg skal lige ind og tjekke. Hvad med det der dykker, sjove dykkerspil, du havde gang i? Eller hvis det var det, det var. Et andet Exploration Underwater. Som altså ikke var Shinsekai. Videre i Trials. Nå ja, Trials of Mana, jeg er sådan lidt Trials, Trials Rising, eller? Au! Okay. Det var en forkert knap. GG. Endnu en Dark Knot. Den ser lidt mere robust ud. Jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Hun må lave et klip. Ja, nu skal du også lige høre Trials of Mana, men nej, jeg ved ikke. Jeg skal ikke... Jeg gider sgu ikke at købe det. Okay, det er måske godt at vide. Hvad er det til? Er det til... Er det ikke til Switch? Så er vi faktisk nået til slutningen af spillet. Det havde jeg faktisk ikke troet. Jeg mente det her, det tog længere tid. Jeg kan se, at jeg mangler en... ...nøgle hertil, men der er vist bare rupees derinde, så vil jeg huske. Det er sådan lidt skatkammer. Så... Så let's just... Let's do this, men først så tænker jeg, om jeg lige skulle hente... Nej. Fuck it. Nu gør vi det, fandme. Har halvanden time. Til at slå Ganon.
Ganon, Dorf. Altså først skal vi op mod Beast Ganon. Og han er altså en gris, så jeg er ikke helt forkert på den. Det er den sygeste tronsal, det her. Bare helt op på toppen, hvor det blæser og sindssygt dårligt vejr, og så har det bare åbent ud til alting. Du har ret, Rachel. Jeg havde fuldstændig undervurderet, hvor 9 minutter er, må vi lige se. Jeg skal lige ind i det igen med Beast. Gerne ham har altid problemer med, hver gang jeg er op mod ham. Første gang jeg var op mod ham, der kunne jeg slet ikke forstå, hvordan jeg skulle klare ham. Så endelig fandt jeg ud af det. Welcome to my castle. So you're a Ganondorf. Kæft på, hvor det vil være kedeligt at sidde på den trone hele dagen og bare vente, hvor der kommer en anden foolish hero. Your people have long amused me, but now. Og det er jo med, at Ganon, han har sådan en, han plejer at lave sådan en sydstats stemme. Pathetic as they were, no. Nej, jeg kan ikke finde den frem nu. Ganon er, den ligger langt, for langt tilbage. Jeg skal ikke lige channel min indre Ganondorf. Det kan jeg sgu ikke. Men jeg husker that evil face. Bare Wind Waker. Hun mener det fandme, men I ved den her. Det gør hun altså. Holy shit. How amusing. Han er så ond. Han er altså virkelig god. Han er også ret. Han er også lidt badass. Først så er det jo selvfølgelig tid til Puppet Zelda. Han er pisselig glad. Ja. Det er for sent. Nej. Ligesom når man mister Navi i Ocarina of Time. Det er også vildt nok, at han overtager Zelda i det her spil. Den episke tenniskamp. Der så. Fight me. Præcis, Scotty. Præcis. Jeg bliver også nærmest skuffet, hvis... Ej, man kan sige, det var der ikke i Breath of the Wild. Jeg er ikke skuffet som sådan, men jeg synes, det er fedt, når den er der, den der tenniskamp. Oh.
Så. Tager du skade af det, eller hvad? Det er spørgsmålet. Det kan godt være champion. Det kan jeg prøve. Men jeg mener, at hun tager skade. Så, det var det. Oh my. Ganondorf har aldrig bare én face. Oh fuck. Ja, Sjose, så nakker jeg lige selv dig. Udavas. Ikke helt. Nu kommer bæstet. Streamen stopper jo. Når streamen stopper, ikke? Altså. Vi må lige se på det. Færdig. Jeg skal op og... Jeg skal basically stå foran det portal, den kommer ud af. What? Jeg ikke kan ikke. Åh, champion er altså helt fair i dag. Nice. Nå, fuck, jeg skal stoppe ham. Ja, jeg skal holde inde. Det er det. Jeg skal ikke hoppe op og bide. Jeg skal stoppe med hånden. Det er sådan der. Og det tog mig forever og fat første gang jeg var her. Så. Ja. Og så tak til Maria for den gode idé og den gode udsættelse.
Altså... Oh shit! Må vi lige se, hvor lang tid der er tilbage, og jeg er færdig her. Nu skal vi altså koncentrere os om, at det er kampen mod Ganon, der er i fokus. Han er hedder ikke, det her det er Ganon. Han er Dark Beast Ganon, det stod der på skærmen. Nu er jeg altså holdt op. Præcis, Patrick. Ser en stor fed gris på skærmen? Ja, det gør jeg. Det er Ganon. Og i nogle tidslinjer er Ganon faktisk den ægte form af Ganon. Men så tror jeg ikke i den her tidslinje. Det er i Link to the Past tidslinjen. Der tager han sådan den form, som er sin faste form. Åh nej, Yoshi, det kan jeg ikke. Det tager lang tid. Jeg kan ikke huske det hele. Lol, Ganon. Jo, det er han faktisk, yes, det er. Han er faktisk Gerudo, som jo er forskelligt fra en Hylian. Ganondorf. Så tager Zelda lige sin livskraft tilbage. Easy peasy, lemon squeezy. I was there all along. Han er sgu ikke færdig, altså.
This isn't even my fine. Altså, Freezer havde fire forme. Ganondorf har også noget der omkring, altså. Tre, tror jeg. Midna! Midna! Han er lidt en bøv, ikke? Princess. Midna! Så er der altså krig. Flying head. Jeg tæller vel egentlig også som en form, men du kæmper bare ikke mod den. Nå, nu skal Ganondorf eddermame med alt til. Fan altså. Så er der altså lyspile. Så, aka Link. Jo jo, jeg har masser af power tilbage. Du er dum at høre på, Yoshi. Du er dum at høre på. Så. Nu skal vi se, hvor dårlig jeg er til at ride. Åh! Unfair, man. Ah, fuck.
Sådan. Regulær bryggerhest. Ja, det er sgu ikke meget galt. Impressive looking blade. But nothing more. Would you hear my design? Oh yeah. I'm Gandalf. Han er virkelig en skurk. Jeg er lige ved at finde ud af, hvordan jeg skal igennem hans defenses, ikke? Og Sekiro er ikke bare button mashing. Jeg kan ikke lave et omspil på ham. Det er til en rigtig princess. Så er det godt, at jeg ikke kan finde ud af det. Jeg skal altså lige finde ud af, hvor en fan jeg er. Jo, det er rigtigt, jeg stiger. Det er simpelthen rigtigt. Yes, kør så. Så, nu skal I ikke juge noget ud i chatten, mens vi har den her episke kamp. Brug fiskestangen. Ja, skøj. Præcis.
chance. Åh, det er A, okay. Jeg troede, det var B. Det var min slå-knap. Button mash! Det er desværre som sagesne prøver at og sile ham med og forsejle ham med. Så vidt jeg husker. Er der ikke nogen, der lige kan sige et andet til Yoshi? Jeg kan også bare ignorere. Det er også meget nemmere. Ja, tak. Tak, Princess. Tak, champion. Så kan jeg lære det. Så give me a chance. Finisher. Mega fed scene. Det gjorde ondt. Det gjorde satan as på Ganondorf, det der. Do not think this ends here. Ja, det ved vi jo. Så dør han bare stående. Er han død? Okay, han er død. For nu. I hvert fald. Ej, så bringer de sgu midten tilbage, altså. Hvor er det fedt. The spirits. Great spirits of the regions. Og så lever Link hen mod sin Midna. Som ikke helt ligner sig selv, eller det gør hun så, men ikke noget imp. Oh nej. Så går jeg jo sige helt uvu i chatten. Please, no, yeah.
Am I so beautiful? You have no words left. Men det er Link. Han siger ikke noget, jo. Det er Jiao Numa. And the subdirectors. Det har vi ikke rigtig hørt før. Ordet subdirector. Så er klokken 21.06, og jeg er altså færdig. Næsten lidt under en time før. Til Link-spil. Du mener vel Zelda-spil? Hiroshi Umemiya. Det var endnu et Zelda-spil til listen. Det vil sige, nu har jeg gennemført. Jeg har også gennemført det her før, på Let's Play sammen med Patrick, men Wind Waker HD, Twilight Princess HD, Ocarina of Time, Master Quest, Majora's Mask, Breath of the Wild, Skyward har jeg ikke gennemført, men jeg har spillet det i hvert fald. Zelda 2. Vi skal lige spille Zelda 1 først, tænker jeg, men nice, Patrick. Hvordan var det? Jo, tak, Jonesy. Det er også et af dem, jeg sammen med Ocarina har spillet mest. Så Skarvet har en sygt fed Ganon-kamp. Demise, han er over syg. Desværre, Chicken L, den går altså ikke. Den går sgu ikke. Always a run, tak, tak. Der var nogle steder, hvor det gik galt som altid, men det gik ikke Goron Rolling galt. Ligesom i Majora. Men jeg tænker, at nu skal vi have en lille pause fra at spille Zelda, fordi nu har vi allerede spillet to Zelda-spil i år. Så måske om et par spil kan vi tage hul på Zelda 1 og Zelda 2. Jeg tænker ikke, det tager lige så mange streams som de her store 3D Zelda-spil. Du er skuffet, Chicken Head, okay. Det er jeg ked af. Der bliver desværre ikke noget Star Fox. Det tænker jeg også at have, Patrick. Det tænker jeg også at have. Og så en masse mærkelige deaths. Kan man gemme i Zelda 2? Det kan man ikke. Jeg har allerede spillet nogle Mario-spil, men dem har Patrick også dækket forholdsvis meget, så det tror jeg også gør det. Det tror jeg også. Jeg plejer at få mere høvl i 2D Zelda generelt set, end jeg gør i 3D, så det siger noget. Jeg er generelt set mere komfortabel med 3D. Nej, jeg har ikke helt bestemt mig, Jesteria. Det skal helst være noget, der kan... Som ikke er ligesom Shinsekai, hvor jeg spiller det i én stream, og så gider jeg ikke det mere. Det skal helst være noget længerevarende. Så
Ja, det er jo ikke til Nintendo-konsoller, vel, Yoshi? Nå, nej. Det er Sony. Nu kommer børnene hjem. True that, Patrick. True that. Åh, pik min nød. Det kommer jeg aldrig igennem, fordi det er så besværligt at spille. Meget fedt, men fandme besværligt. Se den sol. Ej. Du. Så skal vi lige have den sørgelige farvelscene. Jeg har ikke Banjo-Kazooie. Jeg har ikke nogen 64'er. Tilsvære. Som det så ikke hedder. Tilsvære. Skaft! Det kommer ikke til at ske. Jeg spiller generelt ikke japanske rollespil, eller rollespil som... Hvad kan man sige? Jeg har turbaseret rollespil, og den slags spiller jeg generelt ikke her på kanalen, fordi det... Der er folk plejer virkelig at falde af på den. Det er ikke... Det, jeg kan ikke sige lige så meget om det. Jeg kan ikke... Ja, det er ikke lige så aktivt, det... Men Yoshi, hun har jo et kongerige, hun skal regere. We could meet again. Hvorfor går du så, Midna? Nej, stop den, Tore. Stop den. Sjæsk, siger det der. Nej, Yoshi. Nej. Hvad er det? Du er ustyrlig. Men vi kan vel bare finde alle stykkerne igen og sætte det sammen. Eller noget. The end. Eller er der mere? Edder jeg med lang credit scene. Det kan godt være, at vi ikke når mere. Og så vundet Link op. Tetris 99 for resten. Ah, det ved jeg sgu lige.
Jeg tror, jeg holder. Jeg sagde her. Og så spiser jeg en aftensmad, og så begynder jeg at tænke på, hvad fanden vi skal streame i næste uge. Jeg har en hel weekend til at tænke over det. Præcis gør det. Screame. Screame. Ja, det er sgu godt spil. Men igen, der er ikke som sådan nogen dårlige spil i Zelda. Jeg er altid lidt efter Wind Waker, men det er mest dungeon designet, jeg ikke kan lide i det spil. Der er så mange andre ting, jeg godt kan lide. Så jeg synes artstylen og musikken og området, altså byerne og sådan ting. Men det er ikke sådan et dårligt spil, det er bare dungeon designet, der er sådan lidt. Jo, CDI, det snakker vi ikke om. Champion, vel? Og Yoshi, nej. Breath of the Wild er ikke et dårligt Zelda-spil. Four Swords er interessant i forhold til multiplayer. Det er ikke et dårligt spil. Majora's Mask. Nej, okay, stop, champion. Stop. Stop, stop, stop. Ellers får du røven på kommet af, det er helt sikkert. Skyward er et virkelig, virkelig godt Zelda-spil. Det er måske et af mine yndlingsspil efter Breath og Ocarina. Nej, du kan bare ikke finde ud af det, champion. Det er det eneste. Skyward Sword gør nogle helt sådan unikke ting fra Zelda-serien. Den måde, de håndterer items, dungeons og så videre på. Og så ja, man skal vende sig til motion controls, men det, jeg synes faktisk, det er en sjov ting. The End. Vi giver dig nok verbal bank, det er okay. Flere credits. Ej, nu stopper det. Det er nok det så for HD-udgaven, okay. Iwata. Ja, jeg så det slet ikke. Rest in peace, han var altså en gave. Okay, Patrick. Ja, det er også i forhold til, hvordan den er kalibreret og sådan ting. Jeg synes faktisk, det var en af de nemmere. Så er der selvfølgelig harpen. Harpen er lort. Jeg tror ikke, du kan spille uden Motion Plus, Yoshi. Jeg tror ikke, spillet vil sådan gå i gang, uden du har det. Kæft, hvor der mange credits, mand. Det var et af de første spil, der sammen med Wii Sports Resort, der krævede Motion Plus. Fordi der er mange ting, mange funktioner, de fungerer slet ikke uden Motion Plus. Og Wii Sports Resort, og det er altså også fedt. The End. Det plejede at komme på den anden skærm med gudestatuerne, men
Og bordtennis i Wii Sports Resort, Jonesy, det er crazy. Det var altså Twilight Princess HD. Så jeg stopper streamen for i dag. Tak fordi I kom og så med. Det har været rigtig hyggeligt. Og det har faktisk været fedt at spille Twilight Princess igen. Det er sgu et mesterligt spil. Jeg er tilbage på tirsdag med et helt nyt, ikke helt nyt, men med et andet spil, jeg ikke har streamet før. Og det er ikke et Zelda-spil, kan jeg sige. Tid til noget andet. Jeg har husket, at der er nogle af jer, der har foreslået nogle ting. Det er ikke sikkert, det bliver noget af det, der er blevet foreslået. Jeg skal finde spil, jeg gerne selv vil spille. Så pas på jer derude, og have en rigtig god weekend, og så ses vi igen på tirsdag kl. 19.00. Tak for den her uge og i aften, og vi ses. Hej, hej.